Skal I lige se her? Jeg er til Dana Cup i Hjørring. Hold kæft, det står nede i stænger i dag. Men jeg skal sove herovre. Og min gamle fodboldven, hun skal sove herovre. Og vi har været sygt gang til at lave mad til en masse spændende fodbolddeltagere. Og i morgen er der bare sindssygt knald på. Så hvis jeg ikke lige svarer på snappen, så er det sgu fordi, at jeg er til Dana Cup, og jeg arbejder hårdt.